Mit navn er Arne Rasmussen. Jeg er 53 år, er ansat på Carlsberg og tidligere ansat på LM Glasfiber testafdelingen, hvor jeg har været ansat i 8 år. Når man var en del af den testafdeling og har været det i så mange år, så var det mærkeligt lige pludselig at stå helt alene. Så stod man uden noget. Jeg blev forholdsvis hurtigt fritstillet, og der startede jeg faktisk allerede der under fritstilling med at tage nogle kurser og søge noget andet arbejde. Men allerede der var det jo starten af krisen, så allerede der var det svært. LM-projektet var lidt af en gave at få, fordi man følte som arbejdsløs, at man var fuldstændig låst fast efter de 6 ugers fritvalg. Det lige pludselig at få åbnet en dør, og man kunne gøre lige, hvad man havde lyst til, det er jo fantastisk. Det var ønsket om at komme i gang, få et mål med tilværelsen igen, og så måske ved et tilfælde finder jeg uddannelsen og siger, at det må være det. Det passer ind i de uddannelser, jeg har i forvejen. Når man er på kursus og andet, så møder man en hel masse andre, som er i arbejde, og de fleste af dem ved, at hvor der er nogen, der mangler arbejde, eller den arbejdsplads, de er på, mangler nogen. Det har jeg oplevet, at folk har fået job på. Jeg var heldig at få et telefonnummer til min chef. Nummeret fik jeg af en, der hedder Mette, som jeg ved et tilfælde kom til at høre havde været til ansættelsessamtale på Carlsberg. Og jeg skyndte mig hen til hende, snakkede med hende, og jeg fik nummeret og ringede til chefen herude, og han syntes, at det jeg kunne byde ind med, det var rigtig godt. Carlsberg ønskede at få folk med erhvervsmæssig erfaring og med en faglig uddannelse i forvejen. Og der passede de kompetencer, jeg har, passet godt ind i det, de ønskede.